Jeg sidder her med sangeren Ankerstjern. Hej Ankerstjern. Hej med dig. Hvordan fandt du på, at du ville være sanger, og har det altid været drømmejobbet? Ja, det tror jeg faktisk, det har. Og jeg kan ikke huske, at jeg nogensinde fandt på det. Det har bare sådan altid været i mig. Det var som om, da jeg var helt lille, så vidste jeg bare, at det var præcis det, jeg skulle. Skriver du dine sange selv? Ja, det gør jeg. Det tror jeg, det er det, jeg er mest af alle ting. Det er sangskriver. Hvordan fandt du på sangen Nattog, og er den bygget over egne kærlighedsoplevelser? Ja, Nattog handler om, den er sådan en af de sange, jeg har skrevet, der er allermest sådan en til en i forhold til, passer til virkeligheden. Det er en historie om en pige, jeg var kæreste med engang. Når du udgiver et album i dag, er du så lige så spændt og nervøs, som du var første gang, du udgav et? Ja. Hver eneste gang, jeg udgiver noget musik, uanset om det er mit eget eller noget, som nogle andre synger, som jeg har været med til at skrive, så bliver jeg sindssygt spændt. Altså, hvis ikke man har det sådan, så tror jeg, man skal finde på noget andet at lave, end at skrive musik. Jeg tror, det skal handle lidt om publikums reaktioner. Og hvis man har det sådan, så bliver man spændt på, hvad de synes. Hvordan er det at høre dine egne sange blive spillet? Altså sådan i radioen? Ja. Ja, det kan jeg faktisk ikke rigtig lide, for at være helt ærlig. Jeg får det altid sådan lidt underligt. Det er sådan, men det er fordi, at når jeg har skrevet noget og sendt det ud, så slipper jeg det lidt. Og så glemmer jeg lidt nogle gange, at jeg har skrevet de der ting, fordi det, ved, sådan, det forsvinder lidt i minderne. Og så nogle gange, når man hører det, så får jeg sådan lidt et chok over sådan, åh, det er sgu da rigtigt. Åh, kæft, jeg lavede den der sang, og det der var en tid i mit liv og sådan noget. Så jeg er sådan, det er altid lidt mærkeligt faktisk. Jeg er ikke sådan helt vild med det. Synes du, dit liv har ændret dig meget siden din single i 2011, og i hvilken retninger? Ja, det har ændret sig helt vildt. Før det vil jeg sige, at det var et ret almindeligt liv. Altså, det var sgu en helt almindelig liv. Jeg er en helt almindelig knægt fra forstaden. Men efter det musik kom ud og begyndte sådan at resonere med andre mennesker, så har det åbnet nogle døre for, i mit liv, som har været sådan helt fantastisk. Jeg er sindssygt taknemmelig egentlig over alle ting, der er sket i mit liv. Det er blevet bedre, det er det, jeg prøver at sige. Jeg synes, du er en god sanger. Og jeg er fandme glad for at høre. Tak skal du have. Hvordan fandt du på sangen 1000 år, og hvordan var det at arbejde sammen med to så store stjerner som Rasmus og Burhan G? 1000 år handler om min familie og om at miste. Og så det ville være forkert at sige, at jeg har fundet på den, fordi i virkeligheden så var det bare noget, der skete i mit liv, og så fortalte jeg det i en sang. Og man kan sige, jeg er sådan, det er lidt underligt at sige, hvordan er det at arbejde med Rasmus og Burhan, fordi sådan, det er jo mine bedste venner, to drenge, og jeg kendte Rasmus Lanser før, I synes, han var spændende. Du ved, så det er bare min bror, det er bare min ven Rasmus, så det er som det er at være sammen med din bedste ven eller bedste veninde, tror jeg i virkeligheden. Hvordan er det at vide, at folk godt kan lide dine sange? Det er det, der er det bedste ved hele det her. Det er at vide, at andre mennesker også kan bruge til noget. Altså det der med, når vi spiller ligesom en aften som i aften, at folk kan alle teksterne og synger med, at jeg kan se i folks øjne, at det også betyder noget for dem. Det er jo meget mere værd end noget som helst andet. Det er den absolut fedeste og mest privilegerede del af det her, vi laver. Hvordan var det at give koncert på Magasin i Odense i dag? Jeg synes, det var rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Jeg synes, det var faktisk også en udfordring, fordi at energien var anderledes i publikum, end den har været de to foregående aftener, hvor vi har spillet i København og i Aarhus. Men så fandt vi lidt hinanden midt i koncerten, og der blev jeg sindssygt glad. Så det var en rigtig god oplevelse. Hvordan ser fremtiden ud for dig? Så du ham, der varmede op her til aften? Ja, det spurgte jeg. Han var god, ikke? Jo, det var han. Jeg tror, min fremtid har rigtig meget at gøre med at finde unge talenter som ham, og bruge de ressourcer, jeg har til at hjælpe dem frem. Tak fordi jeg måtte interviewe dig, Ankerstjern. Det er mig, der takker. Det var skide hyggeligt.